Nummer 2 ting, der er gult kort. Manden går ud, vi må gerne sætte en ny ind. Rødt ud i 10 minutter, så kommer en ny ind. Men der er masser af tasker op i hjørnet, faktisk, så vi har slået lidt op. Der ligger masser af tasker op i hjørnet. Er det uden for banen, eller hvad? Ja, de er inde på banen. Inde på banen? Ja, de er inde på banen. Jeg tror, det er de unge mennesker, de... Kom lige her! Så hedder det, så er det en ny mand ind med det samme. Har vi til? Og hvis det er rødt, så er det også bare en ny mand ind efter 10 minutter.
Hvordan går det? Julius! Kom du til at fem. Det er godt. Det er godt.